godt. Vi har Liselotte, hun er advokat, og hun får i dag 21.10 kroner i timen, eller 2.110 kroner, for at være helt korrekt. Hun har fået en årlig rentestigning på 7%, siden hun blev ansat i 2013. Og vi vil nu så gerne finde ud af, hvad var hendes startløn rent faktisk i 2013? Det vil sige, at vi skal finde K0. Så det vi starter med, det er selvfølgelig altid at skrive alimet. Så taster vi vores, KN-værdi ind. Det gør vi her. Så skriver vi divideret med, parentes, 1 plus, og så er det vores rente, som er, 7%, og den står i decimaltal her. Parentes slut. Så laver vi opløftet, og igen laver jeg lige to af de der hatte, og sletter den ene. Og så trykker jeg her på N, fordi det er per år. Der står 3. Enter. Det vil altså sige, at hun startede i 2013 med at få 1.722 kroner. Og vi har nogle decimaler her, og det giver ikke rigtig mening at have nogle decimaler her faktisk, så vi fjerner dem lige. Normalt ville man sige, at man skulle have 2 decimaler efter komma, men det gør vi ikke her. Og så skriver kroner i timen. Sådan der. Og vi kan lige dobbeltklikke igen her, så vi kan se, hvor er det, at vi har fået de forskellige ting fra. En lille detalje er, at hvis nu vi legede, at hun for eksempel ikke fik 2.110 kroner, men hun for eksempel fik, 2.500, ville vores KN eller vores K0 så være den samme? Nej, det ville den ikke. Så ville den være 2.041. Og grunden til, at den ændrer sig herover, det er fordi, vi har lavet den her kædefunktion, så vi hele tiden kan gå ind og ændre herover. Men jeg ændrer det lige tilbage, for der står jo heroppe i teksten, at hun fik 2.110 kroner, og det skal være rigtigt. Sådan, og så ændrer den sig lige tilbage. Så går vi videre til historie 3. Håber. Godt. Jeg klikker lige her en gang til. Jeg dobbeltklikker sådan, så I kan se. Jeg har skrevet limet. Så jeg klikket på KN. Så jeg divideret. Parentes. 1 plus renten, som er 0,07. Parentes slut. Opløftet i 3. Og jeg trykker Enter.